man kan se, det er helt vanvittigt. Oh, så er vi på Tinderbox. Velkommen til. Vi er Odense, og her i Odense, der siger man, ja, goddag, du. Og Fyn er fint. Jeg tager sådan en super fed krone på, også fordi jeg er en prinsesse. Jeg tager rimelig gennemført prinsekostyme på. Odense, eventyrets by. Og som H.C. Andersen sagde, den kan ikke få for meget. Sådan! Så vi skal ud og kigge på festivalen, ud og anmelde en masse ting. Er det kanskje lige for meget, ikke? Kommer du til guldtyv? Skålet pleasure! 5 likes! 5 likes! Rød kors, 1 million likes! Du nærer din pant her, 10 likes! Lækre mænd, flotte kroppe, love it! Er du ked af det? Nej, jeg bare... Så læg det væk! Det var meget. Vi skal til... Score challenge! Score challenge! Halvdelen af dem, der er her, de har fået score. Woo! Woo! Jeg var god med dig. En gang til, hvad gik du på? Jeg var god med dig. Okay. Du tager også mig. Tak skal I have. Ja, okay. Jeg tror, jeg spiller mere, for jeg har taget konen med i dag. Men hvis du fik lov af din kone? Ej, så tror jeg helt klart, jeg vil foretrække dig. Yes! Ja, ja, men sådan er det, Gabel. Jeg går ud af boksen nogle gange. Sådan er det, Gabel. Altså. Ja. Tada! Jeg tror nok, at jeg vil score dig. Ja, det tror jeg. Hvad? En gang til, prøv at sige det i kameraet. Ja, men jeg vil nok vælge dig. Så vil jeg godt vælge dig. Yes! Yes! Det var score challenge! Woo! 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 Fed handicapforhold! Jeg synes, man godt kan være ensom, selvom man er på festival. Det er ikke sjovt. Du er for ensom. Det er rigtig hårdt at mærke, at nogle gange så er man bare alene. Ja, og sådan er det. En million likes. Det er venskab. DR på festival. Som at være dig selv.